Dagens lysboost 29. juli 2025. Energien i dag åbner sig som en lysbro mellem det indre og det ydre, det uendelige og det menneskelige. I dag er du både ankeret og kanalen, og det lys du bærer vibrerer i harmoni med kosmisk tillid. Budskab fra Arcturus' den indre krystalbro. Når du holder dit lys i kroppen, forvandler du rummet omkring dig, uden at løfte en finger. Du er ikke her for at overbevise. Du er her for at være som lysets bølge i menneskelig form. Budskab fra Andromeda, de gennemsigtige toners arkiv. Alt du har søgt i andres godkendelse, smelter i dag i din egen tillids varme. Du er allerede godkendt af universets kilde selv.